Okkara maður Massi Jakobsen, ja, han dóur mælina metasar. Middel anna hefur hann ross, gæs og seyir gengandi á trønne. I morgin skal Massi Jakobsen lúttaka í en særligar seyjakapping her vekraste seyirin skal finnast. Tuískild setur hann seg við telefonina og har ringir til ein frisör. Han ætla nú að vita om frisörin kan hjálpa sér við að pynta veggrin til það heilt særlig og sýnisna. Tui, það neka som Massi Jakobsen innskir, svo það að hans aðra veggrur verið kosin som þann allar vekraste í morginarne. Hallo. Goddag, goddag. Det er Massi Jakobsen. Ja. Se, jeg vil lige høre, om du kunne hjælpe mig med et lille problem. Ja, hvad er det? Ja, se, vi har en forudstilling i morgen tidlig. Okay. Ja, og jeg har mit dejlige yndige for. Ja. Som jeg utroligt godt kunne tænke, fik lidt, eller blev peppet lidt op. Okay. Ja, så jeg tænkte, at du måske med et slættejern kunne glatte krøllerne lidt ud og det er sådan lidt gråt i farven, ikke også? Så hvis du fik bleget toppen og stribet nogle ben, eller du ved nok, ikke også? Hos et får? Et får, ja. Altså? Med... Nej, men nu må du lige holde op. Hvorfor skal jeg holde op? Altså, jeg kunne lige starte. Hæ? Altså, jeg kunne lige starte. Jeg kan ikke holde op nu. Altså, hvad vil du have, jeg skal lave? Du skal frisere mit får. Nej. Det er en joke, ikke? Nej, gud, er det ej da. Okay. Ja, så vi har den her udstilling i morgen, ikke? Ja. Ja. Og jeg kunne utroligt godt tænke mig at vinde. Okay. Ja. Altså, hvis du kræver dobbelt takst, jamen så betaler jeg dobbelt. Okay. Og hvor skulle jeg lave det henne? I frisørsalongen da. Okay. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så kommer jeg med foråret om et kvarter. I dag? Ja, selvfølgelig i dag. Fordi udstillingen er i morgen tidlig. Okay. Ja. Ja, men om et kvarter, siger du? Ja. Ja, hvis du siger halv time. Okay så. Ja, men det er fint nok. Okay. Men altså, det her får, det har to lam. Ja, må jeg godt tage dem med? Om du må tage det lam med? Ja, begge lam. Ja, kom du bare. Ja, fordi så tænkte jeg, at du måske havde en høsop til at smide lige ud til lammene, mens får bliver friseret. Ja. Men det var godt. Gå der, det her er Jakobsen. Nej, hvad? Fra Udvarfølja.